kiss for you. Ej, Emil, vent, prøv lige at rejse dig op hurtigt. Hvad så der, Mikkel? Du ser mega smart ud i dag. Jamen, mange tak, og lige meget, Emil, men Emil, den, jeg tror, det er min bil, der ligger bag dig. Ja, det er det. Men hvad? Hvad sker der lige for de der? Jeg ved det ikke, Emil. Okay, skynd os lige hurtigt ud og så se på det. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har kapret min bil eller et eller andet. Hvad sker der lige for det der? Nå, men i hvert fald, velkommen til den her video, som er endnu et afsnit af... Okay, nu er der faktisk team. Der er musik. Sådan der. Det pjekker vi lige fra, ikke også, Emil? Ej, ja. Det gør vi ikke. Vi har fået lov af lærerne. Ej. Men velkommen til i hvert fald. Vi har... hvad hedder det? Ja, det her det anden episode af Mikkel og Emil i skolesingen. Ikke også, Emil? Mm-hmm. High school. Og det er mega, mega sjovt. Og en og mega... Og ved du hvad, Emil? I dag, der vil jeg snakke med skoleinspektøren, fordi jeg vil gerne selv prøve at være skoleinspektør. Emil, det kommer ikke til at lykkes. Tror du ikke det, var? Har du i øvrigt lagt mærke til min guldkæde og min nye hue? Den er mega cool. Jeg vil også gerne have sådan noget guld der. Kan du se, der står troll? Ja. Ham der, han danser hele tiden. Hvad sker der? Nå, men i hvert fald, så håber vi, at I har en fantastisk god dag. Det har mig og Emil i hvert fald. Og hvad laver du, Emil? Stod der og vinkede lidt? Okay, ja, okay, du prøver også på dans. Men i hvert fald, så vil vi blive rigtig, rigtig glade for, hvis I gad at smide like på den her video. Og lad os ikke se, om vi kan ramme 1000 likes måske. Skal vi se, om vi kan det, Emil? Ja, yeah, hey Mikkel. Det vil være rigtig nice. Ja, hvad? Kig på mig. Jamen, jeg kigger på dig. Hej, hej. Det ligner bare sådan totalt... hvad kan jeg gøre? Okay, hvad med et backflip? De er altid rigtig sjove. Ej, Emil, du står oven på mig. Du står oven på mig. Væk, Emil. Emil, skal jeg prøve at lave et backflip oven på dig? Ja, det kan du godt prøve. Hvis du kan hoppe op på mig igen. Oj, nice. 3, 2, 1. Yeah. What? Okay, vi prøver på samme tid. Er du klar? En backflip på samme tid. 3, 2, 1. Go! Nej, jeg kunne ikke rigtig. Okay, nå, men velkommen til i hvert fald til endnu en skole Roblox video. Vi håber, at I Mikkel, kan lide den her video. Vi skal jo lige hurtigt sige noget til at starte med. Ja, lige præcis. Fordi hvis du derude godt kunne tænke dig at komme op på skærmen og få et shoutout af mig, Emil, i en eller anden video, så skal du faktisk bare subscribe til kanalen og så kommentere på den her video. Og det kan være hvilken som helst kommentar. Men du kan i hvert fald subscribe på kanalen ved at trykke på den der røde abonner-knap og på klokken bagefter. Så gør det endelig det. Det kan I gøre. Hvad sker der? Det kan I gøre inde på kanalen, og ellers så er der et link nede i beskrivelsen, hvor man også kan gøre det. Yes, lige præcis. Det øverste link faktisk. Link nede i beskrivelsen. Subscribe til kanalen og skriv en kommentar. Så er I en del af Trier-familien. Yes, okay, yes. Jeg prøver lige hurtigt at se, om jeg kan spawne min bil igen på en eller anden... Yes, okay, men anyway... Wow. Okay, sådan der. Hvilken team har vi egentlig lige nu, Emil? Vi har musikteam. Okay, det er... Ja. Musik, det er ikke lige min favoritsmag der. Er det ikke det? Ikke den team. Den lærer der, Mikkel. Han er ikke helt frisk. Det er jeg faktisk lidt enig i. Wow. Okay, der crashede jeg lidt. Nå, men anyway, vi nævner en af jer derude, som har subscribet og skrevet en kommentar og trykket på klokken. En af jer derude, der har gjort det, nævner vi senere i den her video, så følg dig lige med. Ja, det kan jo være, det er dig, der bliver det. Nå, Emil, jeg kan se, der er træning, så det er jo vigtigt. Du kan se på mine bøffer, at i forhold til dig, prøv at se. Ja, for mig der er det vigtigt, så jeg går lige til træning. Vi skal over til træning her. Perfekt. Ej, skynd dig så få en vægt. Ja, jeg fik den. Skynd dig så få en vægt. Alle optaget sådan der. Okay, er vi klar, Emil? Altså, hvor mange kan du tage, Emil? Må jeg prøve at se? Okay. En, to, kan de der tønde navn klare det? Tre. Kan du mere? Nej, okay, hvad med løb? Hår. Det kan jeg altså til gengæld godt finde ud af. Prøv at se her, Mikkel. Se. Ja, du hoppede bare over den, Emil. Oj, vi skal også lige hurtigt huske at sige, at det faktisk i dag er sidste dag med januarudsalg. Altså, hvor der er rabat på både vores server og på vores hjemmeside, triagaming.dk. Og der er jo sådan op til halv pris på alt.
inde på vores server og sådan noget der. Og så er der også 20% på nogle ting inde på vores webshop med Trier t-shirts og Trier hoodies og caps og alt muligt. Så altså, tjek det derud. Man kan trykke på op i Eat lige nu, og så komme ind på vores hjemmeside. Altså triergaming.dk, og ellers så står resten nede i beskrivelsen. Ja, lige præcis. Så hop den og tjek det ud, hvis I Mikkel, godt kunne tænke jer det. Ja. Jeg synes, du følger mig op til skoleinspektørens rum, fordi at jeg vil gerne være praktik ind for en dag. Jamen, Emil, det kommer du aldrig nogensinde til. Emil, desværre. Det gør jeg det. Men så kom ud af den her vej. Jeg ved simpelthen ikke, hvor det er henne, fordi jeg har aldrig været derovre. Du ved, så slem en god dag jeg ikke. Selvom der står troll på min kæde, som er lavet af diamant i jo et år. Så du har aldrig nogensinde været på skoleinspektørens kontor for at snakke der? Aldrig? Har du det? Jamen, masser af gange, kan jeg love dig for. Masser af gange? Okay, Emil. Jamen, okay, det vidste jeg ikke rigtigt. Nå, jamen, så burde du da også vide, hvor det er henne. Altså, jeg ved det ikke rigtigt. Er det den her vej? Yes, sir. Okay, du kender bare vejen fuldstændig udenad. Science, musik, biblioteket. Jeg tror altså ikke det her, Emil. Det er fordi, det ligner bare hinanden så meget. Og der er frokost nu i hvert fald, Emil. Det er lige meget. Her er det. Okay, Mikkel. Ved du, hvor selv det var? Ned ad trapperne herovre. Okay, jeg skal lige hurtigt have mig en pizza. Sådan der. Okay, jeg er på vej op igen, Emil. Med en pizza i hånden. Hvorhen er du? Jamen, jeg er på vej over til dig. Her. Se, Emil. Og der er du. Okay, Mikkel. Det er lige hernede. Wow! Jeg har en pizza i hånden. Pizza, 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 pizza. Mikkel. Ja? Når du er kommet herned, ikke også? Så er det vigtigt, du ikke går derind. Hvorfor? Hvad laver du, Mikkel? Er du ude på at stikke nogen ned med den der? Hvor? Det må man ikke. Ja, det er en skarp pizza i hvert fald. Nu spiser jeg den lige. Sådan der. Lækkert. Mikkel, det er vigtigt, at du ikke går derind. Fordi at det er nemlig mig, som skal snakke med ham. Må jeg ikke sådan lægge et godt ord ind for dig og sådan noget der, Anna? Nej. Okay, men så bliver jeg bare herude, så skater jeg bare lidt rundt imens, altså hvis det skal være på den måde, ikke også? Perfekt. Sådan der, jamen så held og lykke, Emil, med det. Wow. Jo tak, Mikkel. Okay, jeg kan aldrig nogensinde styre sådan en skateboard, det går ikke særlig godt. Okay. Hej, inspektør, jeg tænkte på sådan... Nej, jeg har ikke, fordi jeg laver ballade, det er bare fordi jeg tænkte på, om det var muligt for mig at, du ved... Sådan der. Ja, det kom til at arbejde for dig, eller for skolen en dag, du ved, sådan, være skoleinspektør for en dag. Emil, han er ikke særlig god til det, men det... Mikkel, fordel da. Hvad tænker du på? Hey, Emil, du er der. Er det der skolen? Hej, Emil. Der. Mikkel? Der er du. Jeg er skoleinspektør, oh my god. Er du sko... Der står principal over dit hoved. Gør der det? Det gør der. Fik du... Hvad skete der? Hvad skete der, Emil? Du var lige pludselig her i... Nå, tog jeg over i kantinen her for at holde møde? Eller et eller andet? What? Emil, hvad kan du så nu? Altså, det er jo... Okay, er vi klar? Har du så fået... Mega? Ja... Jeg synes, at du skal over til... Prøv at komme herhen. Kan vi ikke? Jeg synes, at du skal gå over til lunch. Nej, vent, hvad? Mikkel, se! Okay. Hej. Hej, skoleinspektør. Vi har ikke gjort noget ondt. Ej, nu kommer ham, der danser. Han sidder derovre i venteposition. Vi har jo bare rigtig mange, der har gjort noget dumt i dag. Sådan der, perfekt. Hey, Mikkel, skal jeg lige få en masse hen til skoleinspektørens kontor? Oj, gør det. Men altså, hvordan kan du gøre det? Okay, er du klar? Kan du bare få alle... What? Hvordan kan du bare få alle herhen? Kan du se det, Mikkel? What? Hvad sker der? What? Hvad sker der? Okay, nå, men anyway, Emil, det er da rigtig cool, at du... Altså, men... Altså... Hvordan har han givet dig en lov til det? Så er der, Mikkel, så er der bare fest herhen. Jamen, det kan jeg godt se. Der er en, der har taget din plads, Emil. Der er faktisk en, der har taget din plads.
Sådan der, hvad skriver han? Han skriver bla bla bla. Ej. Oh my god, der er mange folk herude. Og der er en, der stadig... Ej, der er en, der har taget sin vægtstang med. Han sidder bare stadig og pumper. Okay. Genialt. Hey, Josek. Halløj, der du. Nå, er du... Det går ikke, du. Nej, det går ikke, vel? Nej, farvel. Nej, smed du ham væk? Det kan jeg da love dig for. Hvad sker der lige der, du? Ja, det er din stol, ikke også, Emil? Præcis. Ej, hvor cool, Mikkel. Man har så meget vagt. Man har så meget magt. Har man det? Det kan jeg love dig for, du. Det er jo vanvittigt. Ja. Hvad kunne du godt, hvad kunne du så godt tænke dig at lave, Emil? Jeg synes, vi skal jeg lave et eller andet. Jeg kunne godt tænke mig at køre en vild bil. Okay, jamen så kom herud. Kom herud. Jeg har i hvert fald en vild bil, der holder herude. Ej, hvor cool. Er det en Bugatti? Ja. Er det en Lamborghini? Det er en Lamborghini, Emil. Ej, hvor cool. Jeg kommer nu, Emil. Her har vi en simpelthen, Emil. Den vanvittigste Bugatti. Men jeg prøver at komme herind og se noget. Jeg har øvet mig i en lidt stykke tid, faktisk. Okay, hvad? Hey, Mikkel, du ved godt, der er fysik nu, ikke også? Ja, det ved jeg godt, Emil. Men Mikkel? Ja? Siden jeg er skoleinspektør, ikke også der? Må jeg få fri? Du får fri, Mikkel. Åh, ja! Tak, ja, det Emil. Ved jeg godt. Du er den bedste og skoleinspektør. Alle de andre, I skal... Hvad laver du derude? Hey, du skal da til fysik... Du skal til fysikteam, ellers at du bliver udvist af skolen og alt sådan noget. Ej, hold da op, der må jeg godt nok sige, der har været noget bentræning der. Mikkel? Prøv at se ham, der er så spændt i forhold til mine. Ja, det er, hun hedder godt nok Jessica, men ved du hvad? Jessica, nu går du til team, eller så er det væk, du. Ja, men Emil skulle kunne sgu have... Du skal lige se noget, jeg har øvet mig på. Prøv at se. Er du klar? Ja, jeg er helt klar, jeg er helt klar. 3, 2, 1, go! Emil, du er skoleinspektør, du skal da ikke gøre sådan noget. Jeg kan gøre, hvad jeg vil, du. Jeg går lige hen og får en gratis pizza. Sådan. Og det var en is. Jeg tog den bare, Mikkel. Tog du den bare? Ja. Okay, men Emil, kom herud og se min brand new Lamborghini. Ej. Det er den. Hey, Selina. Nej, hey. Mads. Okay, Mikkel, nu er det nok. Kom herover, principal. Perfekt. Se, nu skal de væk. Sådan der. Sådan, Mikkel. Så kører du bare derudad. Vent, Emil, kunne herre skoleinspektør godt tænke sig at spille lidt fodbold, måske? Det kunne han da måske godt. Vi kunne lave vores helt egen fodboldkamp med alle sammen. Og Mikkel, hvis vi taber, så gør jeg, så vi vinder. Fantastisk. Okay, Emil, vi er på samme hold. Vi skal score herned. Kom, go! Og Mikkel, Messi scorer. Yes. Ja! Okay, vi skal have bolden igen. Den skal have noget af. Nej. Jo, det er det rigtige mål, Emil. Ja, vi scorer. Nej. Jo. Ja, vi scorede, Emil. Altså, Mikkel, det er sådan set ikke det rigtige mål. Vi skal score derover. Skal vi score derover? Ja. Yeah. Jamen, Emil, det er dig, der laver reglerne, så du bestemmer det jo, he? Nå ja. Kom så, Mikkel. Ja, nu skal vi scorer bare i begge mål. Ja, vi scorer i begge mål. Jeg kan godt lide, at de er mega dårlige. Nej, det er de ikke. Bare roligt. Hov. Jeg tror, jeg taklede dig, Emil. Ja, den er inde. Den er næsten inde. Den er inde. Den er inde. Kom nu. Ja, Emil scorer. Nå. Eller noget. Jo, det gjorde du, tror jeg. What? Jeg er ikke sikker. Jeg er ikke sikker. Men det der ikke også. Det er bare den vildeste fodboldkamp nogensinde. Vi står lige og danser lidt imens. Hvad kan vi gøre? Det her stiger hurtigt. Belly dance. Du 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 du. Oh la la. Emil, har du lige prøvet at se min dans herovre, du? What? Oh. Ej, hvor ser du handsome ud, du? Mange tak, Emil. Oj, okay. Emil, vi scorer. Kom så. Mål. Nej, okay, det var det ikke. Jo, har du så lige set min dans herovre? Hvorovre, siger du? Kom så. Her, Mikkel. Ej, hold da op. Kom så, Emil. Jeg scorer hernede. Ja, yeah, kom så, Mikkel. Jeg fælder ham der. Han tog bolden. Kom så. Mikkel. Jeg tror, jeg driflede den. Mikkel, kan du se mig helt herovre? Jeg skal bare lige hurtigt. Dang it.
Okay, hvor er du henne, siger du? Helt herovre. Er det dig, der står og hopper derovre? Ja, jeg blev fældet, så jeg røg op på taget og så ned. Hvad? Og jeg ved, hvem det var, der gjorde det. Det var ham med vingerne. Så skal han da smide. Jeg kan love dig for, at du skal til eftersædning nu. Kan du se ham, Mikkel? Er du klar? Ja. Farvel. Røg han til eftersædning? Yes, sir. What? Emil, så er du der i min lækre, dejlige Lamborghini her? Selvfølgelig, Mikkel. Oj, okay, jeg styrte lige ind i nogen der. Kør herover på vejen. Okay, hvorover siger du? Herover. Det er mig, der hopper. Det er mig, der hopper. Og jeg er klar, Emil. Farvel. Emil. Så nej. Kører vi. Okay, er du, okay, vi kører den der vej. Okay, sådan der. Emil, ved du hvad? Okay, hvad er det? Okay, skal vi prøve at køre lidt skateboard måske? Yeah. Nyt, nyt. Åh, det går hurtigt faktisk. Ah! Okay, wow, det går faktisk hurtigt. Ja. Yeah. Men jeg er bare mega dårlig til at stå på skateboard faktisk, så ja. Okay, så Emil han sagde, at vi alle sammen skulle gå over til drama. Hvad er det, du vil, Emil? Det er fordi, jeg vil holde en tale. Vil du holde en tale? Halløj alle sammen. Eller? Der er ikke mødt så mange op i hvert fald. Der er en. Hej alle sammen, alle jer millioner mennesker, der er mødt op i dag. To. Ja, jeg bare fortsæt, Emil. Jeg er så glad for at være skoleinspektør, og velkommen i rummet, du, og dig også, Mikkel, det strømmer hun til med folk lige nu. Det var en lærer, det der, og hvem er det der så? Det er en atlet. Okay. Jamen, enig, altså, det strømmer der bare til. Så nu fik jeg skrevet i chatten. Go to drama room to principal. Okay. Jeg ved ikke, hvorfor de vil sove ved mig alle sammen, men okay. Det er bare, jeg ved ikke, hvad den der lærer gør der. Står bare med hånden op i vejret. Jeg tror, at læreren har fået en permanent hånd- eller armskade, ved at armen står direkte op i vejret, fordi at læreren er vant til at se elever, der har hånden i vejret. Og her kommer han. Selveste skoleinspektøren. Tusind tak alle sammen for jeres barmhjertige klapsalve. Du har en gæst på scenen, kan jeg se. Hvad laver du, Martini? Og der er en... Sådan, Martini. Der er en, der super, ser vores okay, videoer. Er vi klar? Ja. Jeg er så glad alle sammen, for at I møder. Ja, det var så let, tror jeg. Faktisk så glad, så nu vil jeg begynde at danse lidt. Emil, var det ikke en tale, du skulle holde, eller hvad? Jo. Emil, skynd dig, Emil, fordi nu er det strandtur. Og så tænkte jeg, at I alle sammen lige har fri. Tak for det talen, Emil. Bortset fra dig, Mikkel. Hvad? Du har fået eftersædning. Nej, hvad? Kom, Mikkel. Skal jeg så bare sidde her og lave min lektie, eller? Kom lige herhen, du. Okay. Se, nu er det sådan, Mikkel, at jeg på min dag... Vil køre i Lamborghini og Bugatti her. Ja. Og så kommer du. Med din rustne spand af en bil. Har du noget bedre noget måske? Nej, altså. Nu skal jeg lige hurtigt vise dig noget her. Er du klar? Ja. Hvad laver du, Mikkel? Jeg står og wiggle. Og wiggle, wiggle, wiggle. Og førstepladsen gik til Emil Trier. Mikkel Trier. Du kan ikke have lige så højt til mig, det tror jeg ikke. Okay, det går måske lige. Og der er andre, der er han nu. Okay. Ej, Mikkel, din bil, den var super fed. Og derfor så er det dig, der har fået fri. Og alle I andre har time lige nu faktisk. Ja, hvad er det, I har? I har, der er Nej. Faktisk ikke nogen team, men du kan jo bare sende dem ind til, du ved, over, altså du ved, til fysik, Emil, fysik. Nå ja.
Send alle sammen til fysik. Nå, men Emil, jeg kan faktisk se, at det er ved at blive nat, eller det er faktisk nat udenfor nu, så jeg tror faktisk ikke, at det er dit job så meget længere. Så vi vil gerne sige, at vi håber, at vi smider like på den her video, og så må vi se, om du beholder job, Emil. Det kunne da være sjovt, om jeg gjorde mit praktikjob så godt, så jeg beholder det. Det kunne da være rigtig nice. Nå, men i hvert fald, så håber vi, at vi vil smide like for den her video. Det vil gøre os mega glade. Og ja. Ja, og husk nu, at hvis du kunne tænke dig at komme op på skærmen i vores næste videoer, så skal du jo bare subscribe. Og vi vil gerne lige nævne dagens subscriber i den her video, som netop har subscribet og skrevet en kommentar. Ja. Og det er simpelthen Matt Gaming, som skriver, I er de bedste YouTuber ever. Hvem vil ikke se jer? Har subbet og slået klokken til og liket. Og den er vi super glade for, Matt Gaming. Tak. Så ja, gør lige som han skriver. Bare subscribe og skriv en kommentar. Så har du chancen for at komme op, ligesom han gjorde der. Så ja, gør det. Og så husk endelig også, at der jo er januar rabat på både vores server og på vores hjemmeside med Tria Merch og sådan noget der. Så tjek det lige ud. Der er nogle gode rabatter i hvert fald. Kun i dag. Men I kan i hvert fald subscribe på vores kanal, eller på begge vores kanaler lige her. Og ellers så er det det øverste link i beskrivelsen, hvor man også kan subscribe. Og så kan I se en af vores andre videoer lige her. Og så håber vi, at I har en fantastisk weekend. Ja, vi ses alle sammen. Hej hej. Hej.